kan lave din egen tortilla eller købe dem i supermarkedet. Skræl og riv gulerødder. Pil og skær løg og hvidløg. Varm olien i en gryde og brun oksekød sammen med løg og hvidløg i 5 minutter. Fordi kødet var frossen, tilsætter vi også vand. Vi sætter låg på, så vandet ikke fordamper. I mellemtiden laver vi vores avocadocreme. Vi blander avocado med creme fraise og mixer det sammen med stavblenderen. Til det brunede kød tilsætter vi spinat og gulerødder. Vi tilsætter salt, peber, paprika og ost. Put kødet på den nederste halvdel, rul en halv omgang, fold begge sider ind og rul resten. Put tortillerne i et fad og drys ost henover. Gratinering af bagning af madretter ved ovnvarme, hvorved der dannes en gyldenbrun overflade, som eventuelt kan drysses med ost eller rasp. Voldtægtsmand.